der er lige en, der går og vi. Ja, velkommen til togt her med marsvinet Petit Cochon på Tunø i Pinsen 2010. Vi er lige blevet overrasket af noget rigtig møgvejr, så jeg har haft travlt med at række det her minimalistiske solsejl, vi har til. Og så fik jeg den geniale idé at spænde mylargenoen hen over båden også. Så håber jeg på, at jeg kan holde regnen ude her. Men det er voldsomt lige nu. Og ellers har det været en rigtig god dag, og jeg har fået sovet efter ikke at have sovet i 25 timer. I går så fik jeg sovet her fra kl. 8 til midt på dagen. Så der er god stemning og højt humør her. Slut herfra.